YouTube. Velkommen til en ny video her på Minecraft. Jeg vil vise mit plot frem. Det her er mit plot. Det er meget okay. Det er noget jeg selv har bygget. Så ja. Nu er det nok her starter. Så har man sådan et bit her. Og så kan man trække til en plot. Den her. Så kommer det til. Og en lille swimmingpool. Så går vi ind. Indenfor der har vi sådan en top, vi kan tage sko her. Ja, og så har man for man kan stille sine sko her og hænge der. Ja, vi siger bare, man kan hænge her på deres sko. Her kan man hænge her. Så har vi stuen her. Kan man lige se her. Og så har vi køkken her. Sådan meget okay. Det er professionelt. Og så har vi et køkken her. Så har vi, hvor vi kan spille nogle spil. Og så går vi ovenpå. Det bliver sådan en hurtig rundvisning. Så har vi nogle blade med. Så har vi en lille stue her. Så har vi en morsover og sådan en græs. Så har vi en computer med. Og så har vi en venners. Skater. Rasmus. Skater. Ja, han hedder Rasmus. Ja. Så har vi et lille kontor her. Ja. Så har vi her Niklas. Hvor skal der være? Ja. Og så går vi herhen. Har vi en køkken her og sådan. Ja. Ja, og så er det meget prøvet at dyrke. Så kan vi lige her, så kan man lægge sig her. Så kan man spise her. Og så har vi her, kan man sidde og spise. Så skal vi have noget, der er klar for. Jeg tror, det er godt der. Ja, jeg har lavet en ting. Så jeg kan nok. Hvad var det? Der er noget. Det er en lille legerum. En video. Jeg håber, der ikke lidt der. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave med den her video. Jo, hvis jeg skriver PH, et hele den til, for jeg har skiftet navn. Så kommer I hen til den her. Ja. Og min den der job. Det er det min job. Det er der min lille udspil, hun er død. Okay. Så jeg kommer sådan her på. Så får man lidt dyr, når der sker. Ja, han har også en hans job er fuld. Så er den lidt frikker. Nej, du kan lige se her. Der er pris. Nej, ikke selv ham. Hallo. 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 Nej, hallo. Ja. Ja, kom nu. Hallo. Kan jeg lige skrive noget? Ja, undskyld. Jeg skulle lige vende mig igen. Der. Ja, det er hans plot. Det er meget fint. Nej. Nå. Vi går hen til makrolivene. Først. Det er den bro. Altså god. Og man får den i den pris, som man får på mineral. Ja. Det er mig. Så kan vi gå til mit karriere. Fordi I må meget gerne skrive i kommentarerne, om jeg skal lave en byggevideo, hvor jeg sidder og bygger. Fordi det kunne være virkelig sjovt at prøve at se en video. Her kan vi donere 10 mil, nej 1 mil, videre, og så 100 mil her. Men jeg laver en lille giveaway. Man får
1 milliard. I skal skrive jeres Minecraft-navn. Skriv jeres Minecraft-navn nede i kommentaren. Og så skriv fra, om I vil have 2 milliarder, eller om I vil have en lavaspand, eller I vil have nu skal jeg lige finde det. Er det ikke på 2? Nej, der er noget der er 3. Sådan der. Så kan man vende. Kan du se der svar? Vi skal skrive ned den der. Og så vælger jeg en. Og ja. I kan opvinde sådan en brewing stand her. Min dejlige plads. Ja. Tusind tak for at smide. Jeg ved ikke, hvor så var vi det for mig. Så tusind tak for at smide like og subscribe. Det gør mig rigtig glad. Og så lige 1000 lille kommentarer der. Og bye bye.